Hej YouTube og velkommen. Jeg vil bare gerne sige, at I skal tjekke Dragon 678 et eller andet ud. Jeg kan lige prøve at finde ham. Og så kan jeg skrive det ned på et papir, og så skal I gå ind på YouTube og så finde ham, fordi at han har altså også skrevet mange ting om mig. I godt, Luke? Hvem? Mathias. Nå ja. Jeg kan lige prøve. Ja, jeg kan lige skrive hans navn ned. Jeg skal bare lige. Men hans navn er i hvert fald Mathias. Det kan jeg da sige. Find et papir, og så skriv det ned, når han viser det. Ja. Nej, jeg siger det bare. DRAGON 64773. Alright? Det var så det. Okay. Okay, I love it. Ja, og som sagt, mig og Lukas, vi skal lave en vlog ude på stranden, og vi har faktisk lagt mega mange videoer ude på heroppe. Så går jeg lige ind her. Den her. Se. Den op. Og her. Nej. Se. 1, 2, 3 videoer. Plus denne her. Det giver 4 videoer. Vi ses! Vi ses! Og søg på ham, jeg lige har sagt. Seriøst. Skriv det ned på et papir, det jeg har sagt. Spol tilbage og skriv det ned på et papir. Seriøst.